Jeg bliver flugtet, selvom jeg kun ikke har nogen subscribers. Men fuck det. Jeg er sej. Jeg har kravlet ud i mit køkken lige nu. Og hvis I synes, jeg skal lave nogle længere videoer, så smid dislike. Ikke også? Fordi så kan jeg se det. Og hvis I synes, de er gode, så skal I bare smide et like. Ikke også? Så skal I holde med den. Ej, ups. Jeg tror lige, jeg pauser, så er jeg oppe på min. Det finder jeg lidt ud af. Farvel og imens. Hej, nu er jeg ude på vores tørklæde, som I kan se her. Jeg bor i et rimelig stort hus, og jeg kigger ind i spejlet. Så på en værelse. Så er jeg kommet op på en værelse med en skøn udsigt. Hey, det er fordi, jeg har lagt en video ud, hvor der er, at I subscribe til min ven Niklas Nielsen. Jeg har en anden ven, som hedder Bang 2909. Han spiller Call of Duty, hvis I godt kan lide det. Her har jeg så en skrammel, og jeg skal lige en skrammel computer. Skal I se, hvordan min storsøsters værelse? Ja, det er igennem. Så vi går nok lige. Ikke skriv det ned i kommentarerne. Hej igen. Og så troede jeg lige, jeg ville stoppe. Nej. Så er man inde på en stålsøsværelse. Hun er så grim. Ups, undskyld for en hånd. Jeg skal lige vende mig til, at jeg skal holde herover med min højre hånd. For jeg er venstre. Ups, igen. Min storesøster skal til kop her på fredag. Og skal ikke i skole der. Yeah, jeg slipper for hende. Vi ses i næste video.